skal jeg til at gøre mig klar til the dinner party. Og temaet er sådan red carpet Hollywood. Så jeg skal lave noget glam. Brug det her som en inspiration. Jeg tror, jeg har tænkt mig at lave mit hår i den her skilning. Det kommer jeg lige tilbage til. Nonetheless, vi skal i gang med make-up'en nu. Thank you.